plads, de betyder rigtig meget for os i vores liv. Uden en plads at være, så kan vi ikke finde ud af, hvem vi er. Uden at der er et sted, hvor vi kan være, hvor vi kan finde hinanden, hvor vi kan finde ud af, hvem jeg er, og hvad meningen med mit liv er. Uden den plads, så har jeg ingen håb. Og det er derfor, at jeg har modtaget Jesus i mit hjerte, fordi jeg har fundet ud af, at igennem Jesus Kristus har jeg fundet min plads der på jorden. Hvorfor? Fordi han oplever nøjagtigt det samme, som vi oplever i vores liv. Fordi det er det, vi finder ud af, når vi har fællesskab, når vi har plads, når vi kommer ind i vores bygning, og vi tager Bibelen, som for mange mennesker er bare en gammel bog. Det har ingen betydning. Men for os er det liv, for det, når vi læser det, så viser Gud os, hvem han er, og hvor stor han er. Og derigennem finder vi ud af, hvem vi er, og hvilken plads han har skabt til os. Hvilken planer han har. Hvad han vil gøre for os. Han spørger os ikke om, hvor vi blev født, eller hvad vores oplevelser var i barndom, om der var plads til os hos mor og far, eller var der plads til os i skole, eller blandt venner, eller i ægteskabet, eller med kæresten, eller hvad det er. Gud siger, jeg elsker dig, og jeg har plads til dig hos mig.